Tiden er nu kommet til at få udvalgt de nye unge ryttere, som skal cykle med os til Paris i 2025. Hej, jeg hedder Thomas Hugo Møller. Jeg er kaptajn på Team Hjørring Ungdom 2025. Det har ændret mig som menneske, jeg tror også, det har ændret alle mine medryttere som mennesker i, at vi har lært at kommunikere på andre måder, og lært at være sammen med mennesker, som man ikke selv har valgt at være sammen med, men er blevet sat sammen med, og så lære at kunne kommunikere med dem og være sammen med dem i mange timer uden problemer, og det ændrer lidt, hvordan man er udadtil. Det har givet både fællesskab og det rent fysisk med udholdning og så videre, og god form. Og især når man er presset, og kunne lære at acceptere, at nogle gange så skal man lige bide det sure æble og blive positiv og bare lytte til, hvad der bliver sagt og sige sin mening. Hvad tænkte I første gang, I kom i sådan et spændingslokale for vintertræning? Jeg synes faktisk, det var virkelig fedt og spændende. Jeg tænkte, det var sådan lidt underligt sygt vinter. Selvfølgelig, jeg elsker landevejen, og det er stadigvæk det, jeg elsker mere end at spænde. Men jeg synes stadigvæk, at spænding det gav noget helt specielt. Putte arbejde i, så kunne man mærke det på den anden side. Fordi I er klar til at skulle cykle så langt? Det gør jeg i hvert fald. Det synes jeg var meget godt forberedt. Mod den store græsplæne over i Paris foran det store, flotte Eiffeltårn, det var også fuldstændig fantastisk. Fysisk så var man klar, at man kunne tage den tur 20 gange, følte man måske i hvert fald ved Føtex. Det kan godt være, man ikke tænkte sammen med Paris, men altså, jeg synes, det var en mega fed tur med rigtig mange gode øjeblikke. Muren var også en kæmpe oplevelse, i hvert fald fysisk, den kunne man godt, den var lang. Den var nogen, der tog flere gange, og nogen, der tog den en gang. Havde I overskud til bare at blive med at cykle op ad den hele dagen? Ja, jeg tog den i hvert fald 4 gange. Og det var ikke hårdt? Jo, det var det. Men det var fedt. Jeg kunne i hvert fald selv mærke, at der var min energi ved at være i bunden. Sylvester, der sidder til højre, han kommer til at være med som på trænerholdet for Team Hjørring Ungdom 25, så ham kommer I helt sikkert til at møde igen. Lyder det her som noget for dig, og har lyst til at høre mere, så kom til vores infoaften den 9. april kl. 19 til 20.30. Tilmelding sker på teamhjørring.dk. Jeg håber, vi ses.